Dette er en gennemgang af, hvordan opgaverne uden hjælpemidler i sæt 4 kunne besvares. Og fokus er på at forklare løsningerne, eller hvordan man kan løse opgaverne, og ikke så meget at skrive løsningen meget pænt op. Det egner den her form så ikke til. Første opgave er en andengradsligning. Og når man skal løse en andengradsligning, så har vi jo en løsningsformel, vi kan bruge. Men først skal vi lige finde ud af, hvad er koefficienterne i vores ligning. Og koefficienten a, det er jo det tal, der bliver ganget på x i anden. Og der står jo et usynligt 1 gange, så derfor så a lige med 1. Og koefficienten til x-ledet, den er minus 1, for der står jo minus og så usynligt 1 gange x. Så det var b, der var minus 1, og c, den er minus 6, fordi det er konstantledet. Og så skal vi have beregnet diskriminanten, og der har vi jo en formel til det. Den har vi her, og der kan jeg jo lige skrive lidt videre, fordi b i anden, det vil sige, det er minus 1 i anden, minus 4 gange a, som er 1, og gange c, som er minus 6. Her er det vigtigt at sætte parentes om de negative tal. Og lad os lige regne ud. Minus 1 i anden, det er 1. Minus 4 gange 1 gange minus 6, det er plus 24. Så alt i alt 25. Så diskriminanten er altså et positivt tal. Så ved vi, der er to løsninger. Og dem kan man finde ved at indsætte i løsningsformlen. Den har jeg her. Og vi kan lige sætte ind. Og her er der en lille fælde, fordi nu står der jo minus b. Og man skal altså huske alle minustegn. Minus, og b er jo i sig selv negativ. Den er nemlig minus 1. Så minus minus 1. Og så plus og minus kvadratroden af diskriminanten. Det var 25. Og 2 gange a. 2 gange a. Og det er jo, hvis vi lige regner lidt ud, minus minus 1, det er plus 1, og kvadratroden af 25, det er 5, og vi får 2 i nævneren. Og hvad får vi så, når vi regner det ud? 1 plus 5, det er 6, halve, det er 3, og 1 minus 5, det er minus 4, halve, altså minus 2. Så her har vi løsningerne til ligningen. Og her har vi så den anden opgave. Vi skal finde ud af, hvilken værdi C skal have, for at det her andengradspolynomium har præcis en rod. Men antallet af rødder for et andengradspolynomium, det bestemmes jo af diskriminanten. Så vi skal altså finde ud af, for hvilken værdi af C er diskriminanten 0. Fordi det betyder, at der netop er en rod. Så jeg skriver op diskriminanten. Den starter vi med at finde. Den er jo b i anden minus 4ac. Og b i vores eksempel er minus 6. Så det er minus 6 i anden. Minus 4 gange a. Og I kan se, at a, koefficienten til x i anden, den er 1. Og c, ja, den ved vi jo ikke, så den lader vi bare stå som c. Og det kan vi lige reducere lidt. Minus 6 i anden, det er 36. Minus 4c. Og hvis der skal være netop en rod, det kan jeg lige skrive. F har netop en rod. Det er simpelthen ens betydende med, at diskriminanten er 0. Så det finder vi lige ud af, hvornår er diskriminanten 0. Så skal vi altså have, at 36 minus 4c skal være lige med 0. Og det svarer til, at 36 er lige med 4 gange c, lægger 4c til på begge sider. Og så dividerer vi med 4 på begge sider, og så står der, at 9 er lige med c. Så vi kan altså konkludere, for c lige med 9 har polynomiet netop en rod. Sådan. Det er altid godt lige at skrive den her konklusion, så det er tydeligt. I den her opgave, der skal vi vise, at 2 er nulpunkt i polynomiet f af x.
Og nu skal man ikke lade sig skræmme af, at det er et tredjegrads polynomium, altså et lidt kompliceret polynomium, fordi vi skal faktisk ikke finde alle nulpunkterne. Vi skal ikke ud i at løse en tredjegradsligning. Vi skal bare vise, at 2 er et nulpunkt. Det vil sige, hvis vi sætter 2 ind i funktionen, i polynomiet her på x's plads, så skal det give 0. Så skal funktionsværdien være 0. Fordi det er det, der betyder, at 2 er et nulpunkt. Vi kan også sige, at 2 er en rod. Det er sådan set 2 navne for det samme. Så det gør vi bare. Vi prøver at regne ud, hvad er funktionsværdien i 2. Den skal vi vise, at den er 0. Så sætter jeg ind x i anden, det vil sige, eller x i tredje, det vil sige 2 i tredje, minus 4 gange x i anden, det vil sige 2 i anden, minus 4 gange x, det vil sige 4 gange 2, og plus 16. 2 i tredje, det er 8. 2 i anden er 4, det skal ganges med minus 4, det giver minus 16. Og minus 4 gange 2, det er minus 8. Og så stod der plus 16, og det kan vi se, det giver alt i alt 0. Og så er vi faktisk færdige. Nu har vi nemlig vist, at f af 2 er lige med 0. Og så kunne vi bare lige slutte af med at skrive, det gør jeg ikke nu, for jeg skriver så grimt her på iPad'en, at 2 er et nulpunkt, fordi f af 2 er lige med 0. I denne opgave handler det om en parabel med en givet ligning, og vi skal finde koordinatsættet til parabelens toppunkt, og så skal vi også tegne parabelen. Der er jo faktisk en formel til at beregne toppunktets koordinater, og den har jeg her. Toppunktet kalder vi ofte for store t. Men for at kunne beregne toppunktet, kan jeg se, at jeg skal have styr på, hvad a og b og d er. D er diskriminanten. Så jeg finder lige ud af, at a det er koefficienten til x i anden, så det er jo 1. B er koefficienten til x, så det er minus 4. Og jeg får også brug for c, som er konstantledet, det er 3. Og så starter jeg lige med at bestemme diskriminanten, som jo er b i anden, det vil sige minus 4 i anden, minus 4 gange a, den er 1, gange c, som er 3. Så det er minus 4 i anden, det er 16. Og minus 4 gange 1 gange 3, det er minus 12. Så det giver 4. Diskriminanten er 4. Så kan jeg sætte ind i formlen her. Og så kan jeg se, at toppunktets koordinater minus b. Her skal man lige være forsigtig med minus. Hvor mange minustegn der er? Minus. Og b er jo minus 4, sådan der, og så 2 gange a, som er 1, og minus diskriminanten. Diskriminanten er 4, så det må være minus 4 divideret med 4 gange 1. Og så får jeg regnet det ud. Minus minus 4, det er jo plus 4 divideret med 2. Og her har vi minus 4 divideret med 4. Og det giver alt i alt. Toppunktet har koordinaterne 2, minus 1. Sådan. Det var første del. Så skulle vi også tegne parabelen. For at kunne tegne parabelen, er vi nødt til at have lidt flere støttepunkter. Altså vi kender jo nu et punkt på parabelen, toppunktet, men det er ikke helt nok. Vi skal regne nogle flere støttepunkter ud, så det gør vi lige. Ja, her har jeg regnet nogle støttepunkter ud, og dem afsætter jeg så i koordinatsystemet nu. Så har jeg afsat støttepunkterne, og så forbinder jeg dem med en blød kurve. Det er lidt svært her på skærmen, men især i en eksamenssituation, når der i opgaven, som her står, at man skal tegne en graf, så skal man altså gøre sig lidt umage og tegne på millimeterpapir med
tilpas mange støttepunkter. Ja, jeg tror, at jeg er tilfreds med grafen nu. Delspørgsmål B handler om at isolere en størrelse i en formel. Så jeg skriver lige formlen op. S er lige med 5 gange n minus 4 plus r. Og vi skal isolere n. Jeg starter med at trække r fra på begge sider af lighedstegnet. S minus r er lige med 5 gange n minus 4. Sådan her. Og så vil jeg dividere med 5 på begge sider. Så står det divideret med 5 her. Og når jeg dividerer med 5 på højre side, så forsvinder gange 5, og tilbage står bare n minus 4. Nu behøver jeg ikke skrive parentesen. Og nu er jeg jo næsten færdig. Nu skal jeg bare lægge 4 til på begge sider af lighedstegnet. S minus r divideret med 5, og så plus 4 er lige med n. Sådan. Så er jeg færdig. Jeg kan lige sige, nogen ville måske her have ganget ind i parentesen, og det kunne man også sagtens gøre. Så havner man på et udtryk, som er selvfølgelig fuldstændig det samme, eller har samme værdi, men ser lidt anderledes ud. Nemlig s minus r plus 20 femtedele. Altså at n er lige med s minus r plus 20 femtedele. Men vi kan se, at det er det samme. Fordi hvis vi dividerer 5 op i 20, så får vi jo præcis det firtal, der står her. Så er der en opgave, der handler om, at man skal fortolke konstanter i en funktion. Det er en eksponentiel funktion, kan vi se. Og tallet 417.000, det står jo som begyndelsesværdi. Og når vi skal fortolke det, så skal vi lige finde ud af, hvor har vi egentlig vores begyndelse henne? Hvad betyder x? X er antal år efter 1990. Det vil sige, når x er 0, så er vi i år 1990. Og y er jo skovarealet målt i hektar, så derfor så betyder 417.000, det fortæller simpelthen, at i 1990 var skovarealet på 417.000 hektar. Det skal man altså huske at skrive sådan helt direkte. Nogle gange så ser jeg nogle besvarelser, hvor der står, at tallet betyder begyndelsesværdien, eller tallet angiver skovarealet i begyndelsesåret. Men det er sådan en indirekte besvarelse. Man skal helt præcis angive, skal prøve at formulere en hel sætning, hvor det her tal indgår, og hvor det, som opgaven handler om, altså skovarealet, og der er også en enhed på, og der er også nogle årstal her, hvor det indgår. Så det var 417. Så er der fremskrivningsfaktoren her, 1,007. Og der er der mange af jer, der skriver, jamen det betegner den årlige stigning. Ja, det kan man godt sige på en måde, men det er meget, meget upræcist at skrive det. Fordi man kan jo se her, at når fremskrivningsfaktoren hedder 1,007, jamen så svarer det jo til en procentændring på 0,7%. Så det er det, man skal have med. Vi kan lige lave regnestykket. Fremskrivningsfaktoren hedder 1,007. Så for at finde procentændringen, så skal vi trække en fra. Så får vi 0,007. Og så for at skrive det som et procenttal, så ganger vi det tal med 100%. Så står der 0,7%. Så tallet 1,007 fortæller altså, at skovarealet vokser med 0,7% per år ifølge modellen.